Hej. Nu vil jeg lige vise jer lidt om, hvordan vi bruger Word til at skrive matematikpænt op. Og der er en funktion i Word, der hedder indsæt ligning, og det er værd, I kender den. Hvis ikke I gør, så finder man den ved at gå op i indsæt, og så herop ligning. Og så får man et felt her, hvor man så kan skrive noget matematik. 3x plus 8 lige med 4. Et eller andet. Lige inden vi går så meget videre med det, så kan man jo, som jeg sagde, så kan man finde den ved at gå op i indsæt, og så overfinde den derovre. Og hvis man skal skrive meget matematik, så er det irriterende at rende rundt frem og tilbage her. Så I kan prøve, når I selv kommer ind i Word her, så kan I trykke på jeres tastatur, så kan I trykke på Alt, og så den knap, der hedder Shift. Den sidder, det er den der tykke pil opad, der sidder lige under Caps Lock heroppe. Og så lige med tegnet. Hvis I holder alle tre inde på én gang, så kommer der en ligning. Så det, hvis man kan den genvejstest, så kan det gå lidt hurtigere, når man skal sætte den ind. Hvis man har installeret det program, der hedder WordMat, det ved jeg, nogle af jer har. I kan se, at jeg også har, det står faktisk heroppe. Så kan man bare trykke på Alt og så M. Så kommer der også en ligning. Det er ikke et krav, I installeret WordMat. Det er Word, du er fint med sine ligninger uden WordMat. WordMat kan lidt mere, den kan regne ting ud for en, så det er sådan en lille lommeregner. Det kan man selv bestemme, om man vil have installeret. Det vil jeg ikke snakke mere om nu. Men det man kan i sådan en ligning. Nu sætter jeg lige en ligning ind her, og jeg bruger selvfølgelig bare genvejstesten. Det er jeg vant til. Hvis jeg nu skulle skrive en brøk her, så når jeg er inde står inde i min ligning her, så har jeg sådan en fin oversigt her, og så kan jeg selvfølgelig gå op bare og vælge en brøk. Og det kan være, at der skulle stå 2 eller 3x minus 1, og hernede skulle der stå 9 plus 4. Så har jeg en pæn en her, og så skal jeg lige selvfølgelig lige klikke ud med piletasterne, hvis jeg skal videre. Igen, hvis man skal gøre det her mange gange, klik og klik og klik, så er der tit, at man kan gøre det lidt smartere. Den her, den kunne jeg også have skrevet ind, bare ved at sætte parentes, og så en skråstreg, og så sætte parentes igen, om det der skal være i nævneren. Hvis jeg nu trykker på mellemrumstasten, bup, så kommer brøken også. Så det var lidt hurtigere at skrive den ind på den måde. Hævet skrift, det får vi selvfølgelig også tit brug for, når vi for eksempel har noget, som hedder x i anden. Så går jeg herop i den, der hedder. Ja, og så kan man få forskellige her. Så kan jeg klikke på den der, og så er der en lille rubrik, hvor jeg for eksempel kan skrive x i anden. Og jeg klikker ud igen. Igen, hvis man ikke er så meget til det der klik-halløj, så kan man også gøre det hurtigt, bare ved at skrive x, og så laver man den her hat. Så kan man lige trykke to gange sådan der. Og så skriver jeg to tal. Og så hvis jeg trykker på mellemrumstast nu, så skriver den også x i anden. Så det kan også gå lidt hurtigere. På samme måde så kan vi lave sænket skrift. Det har vi også nogle gange brug for, hvis man for eksempel skal skrive x1. Igen, så findes den altså herop i klikmenuen, hvor vi bare kan klikke, også til at skrive x1. Den findes også ved, hvis man bare skriver x, og så laver vi en underscore 1. Sådan der. Og så igen, jeg trykker på mellemrum, så hopper den selv dernede det et tal. Hvis jeg nu skulle skrive, hvis nu jeg gerne vil have lidt mere hernede i, hvis der nu skulle stå i plus 1 eller sådan noget hernede i min hov, så gør den, det var også træls, hva'? Så kunne man måske også lige prøve at lave en parentes her, hvis jeg gerne vil have mere til at stå hernede i mit sænkeskrift. Klik. Så kom det der plus 1 også med ned i sænkeskrift. Igen, hvis man nu skulle have noget mere op i sin eksponent her, så kunne man også lige skrive en parentes, hvor der stod 2x minus 8 eller et eller andet. Og så mellemrumstast. Så hopper det hele med op. Man kan selvfølgelig også bare klikke tilbage, og så selv tilføje noget, hvis man vil. Ja. Så hvis man nu har skrevet nogle ligninger ind, nu har jeg snydt lidt på forhånd her, jeg har skrevet en ligning op, og så har jeg løst den. Og for at så det skal se helt pænt ud, så vil jeg gerne have det her lige med tegn til at stå lige over hinanden her. Så kan jeg markere det her. Højreklik. Tryk juster ved lige med. Bum. Så kommer det til at stå lige så flot her. Det står lidt sammenklasket nu, fordi det er et dejligt sted at rette for matematiklærerne, hvis der er lige lidt mellemrum imellem os. Så man kan godt lige gå op og lege lidt med linjeafstanden for at få det til at se helt flot ud. Ja. Og så er det der med, jeg siger også tit til, at I skal markere facit tydeligt. Og det kan man jo gøre i hånden, så typisk to streger under. Det kan man sagtens gøre herinde, men det kan godt drille lidt, når man for eksempel har sænkeskrift, eller hvis man har en brøk eller sådan noget, så kommer det til at se mærkeligt ud, når man sætter to streger under. Så jeg synes egentlig, det er fint nok, at man bare laver fed skrift, når man skal markere sit facit.
Oh, nu har jeg vist fået markeret for meget her. Det synes jeg skal selvfølgelig lige drille, hva'? Det ved jeg ikke, hvorfor den gør det. Det plejer den simpelthen ikke at gøre. Pyt med det. Det er til at sidde og lege med det her med at få den justeret pænt osv. Matematiske tegn får vi også nogle gange brug for inde i Word, eller inde i en ligning her, hvis nu vi er ved at skrive ja, et eller andet. Jeg vil godt have en medførpil her, for eksempel. Jeg vil gerne have det her, det medfører et eller andet. Hvis nu vi har x i n lige med 4, så medfører det, at x den er 2, eller minus 2. Og hvis jeg ikke gider at lave linjeskift på den her ligning her, så kan man gå op og finde heroppe. Der har vi en dejlig menu her. Alle mulige grundlæggende matematiske tegn. Det kan være, man har brug for nogle forskellige matematiske tegn her. Det kan også være, at vi skulle bruge det, der hedder en operator. Der tror jeg måske, vi har den inde. Nej, det er nok den, der hedder pile. Så kan vi altså finde, det er jo for eksempel den matematiske pil for medfører den her. Så medfører det, at x er lige med. Og så ved vi godt, når vi tager kvadratroden af 4, eller når vi skal løse den her, så er der faktisk både 2 og minus 2, der er løsning på den her. Så kan jeg bare skrive plus, minus, og så hopper det selv ned 2. Det er jo bare lige en, hvis man skulle have. Men der er altså masser af tegn op i den menu der, som man kan få brug for en gang imellem. Her. Godt. Jeg vil lige prøve at lave et eksempel her på en opgave, hvor det er sådan noget, det her var en afleveringsopgave. Og nu kunne vi lige lege, at jeg havde sat og regnet det her i hånden, og nu skal jeg have skrevet det ind i min aflevering, hvordan vi gør det. Så det vil jeg lige gøre nu, og så bagefter så vil jeg lige snakke lidt om kommandoer. Og så er det det. Hvis jeg skulle skrive den her ind i min opgave, i en aflevering, så vil jeg selvfølgelig lige starte med at skrive, hvad går opgaven ud på. Det er det, der står heroppe. Det er blevet bedt om, det er lige skrevet ind på forhånd. Hvis der indgår matematik i selve opgaveteksten, så er det faktisk rigtig flot, hvis det rent faktisk er skrevet ind som matematik. Nu har jeg bare skrevet det ind som tekst her, men jeg kan faktisk bare lave det om til matematik ved lige at markere det. Og så sætte det ind i ligning. Så bliver det matematik. Det var da ikke så slemt med de punkter her, fordi de er jo egentlig forholdsvis spændende at kigge på. Men andre ting, så nu står x1 på opgaveforskriften, så skal jeg også gøre det her. Godt. Og så kan I se her, jeg har fundet ud af først, hvad er x1 og x2. Så hvis jeg skulle skrive det ind, så vil jeg skrive x1. Så vil jeg bruge den der underscore. Så trykker jeg bare videre med lige med her. Det var 2. Så vil jeg nok bare lave en ny linje her. F af x1. Lige med 3. x2. Lige med 5. Og f af x2. Lige med 7. Og så skal jeg have indsat en form for a. Står der deroppe. Og A, det er faktisk også, det er faktisk lidt matematik der. Nu sætter jeg også lige ind i en ligning. Nu brugte jeg lige genvejstesten. Sådan, så ser det flot ud. Og så kommer der lidt noget lidt fancy her. Så står der A lige med, og så den her rod her. Og den, den synes jeg egentlig nemmest lige at klikke op og finde. Der er en her, hvor der er plads til at skrive en anden slags rod end en kvadratrod. Så der skal stå x2 minus x1 heroppe. Jeg bruger den der underscore, det synes jeg, det går dejligt hurtigt. Så skal jeg lave en brøk herinde. Nogle gange så kan man bare lave en skråstreg lige, og så trykke mellemrum. Så sætter den lige ind for en. Så skal der stå f af x2 heroppe. Sådan, og f af x1 dernede. Sådan, og så skal jeg lige huske at klikke ud med piltasterne, så jeg kommer helt ud af kvadratroden. Hvis jeg begynder at stå herinde og skrive videre, ikke, så fortsætter med kvadratrodstegn. Og det er jo ikke rigtigt. Så husk lige at komme ud af den, og så få skrevet videre. Ja, og så vil jeg egentlig bare fortsætte her. Så vil vi få sat nogle tal ind. Vi laver en prøve der, og det var 7 over 3. Over 3. Okay, nu laver jeg selv fejl, 7 over 3. Og regne ud, det giver så. Kan vi skal lige kopiere den her måske. Sådan, og det skulle jeg så regne ud til at give 1,32 og noget 64. Nu har jeg faktisk afrundet det her resultat, så hvis man er helt god, så i stedet for lige med tegn, så bruger man den, der hedder cirka lige med. Den finder vi heroppe. Sted. Ja, det er fordi, jeg plejer faktisk ikke at bruge den her. Jeg plejer at bruge det, der hedder kommandoer. Og det er jo faktisk en godt oplagt mulighed til lige at forklare om det.
Man kan nemlig bruge, når man står inde i ligning her, og man skal stå inde i ligning, vi vender lige tilbage til det her lige om lidt, så skal man, kan man bruge det, der hedder kommandoer. Og en kommando, den starter med, at man laver en backslash, og det er den omvendte skråstreg. Jeg kan trykke på den knap, der hedder Alt-Gr, og så har jeg den helt nede her i venstre hjørne af mit tastatur. Så får jeg altså en omvendt skråstreg, kan man sige. Og det er den, der hedder en backslash. Hvis jeg for eksempel laver gangetegn, hvis jeres computer laver det der grimme stjerne der, men I gerne vil have lavet det rigtige gangetegn, så kan I give den kommandoen C dot, tryk på mellemrumstegn, så kommer den. Hvis nu man havde kvadratroden, backslash sqrt 2x plus 1, så kommer den også. Og det var altså, nu gik det måske lidt hurtigt, sqrt for square root på engelsk. Og så kan man lige skrive parentes, hvad det man nu vil have derind i. Og mellemrumstest. Så på den måde, så kan man igen gøre det lidt hurtigere det hele ved at bruge nogle kommandoer. Den her medfærdpil, jeg brugte lige før, den hedder right arrow. Og man skriver med stort R, så får man den her dobbeltpil. Man kan også skrive down arrow eller up arrow, og så er den et par andre steder hen. Så det er rimelig intuitivt. Og der er den her cirka lige med. Og cirka lige med på engelsk, det betyder så approximately. Cirka lige med. Så får vi den der bølgestreg, så den kunne jeg faktisk godt lige tænke mig at have på heroppe i stedet for. Og I får altså en liste over alle de her, og man skal jo stave rigtigt, hvis det skal virke. Så får vi lige illustreret mine engelskkundskaber her. Så fik jeg her, det her til at give cirka lige med det her, og så vil jeg nok sige, det hvis det er facit, det er det så ikke på den her opgave faktisk. Pyt. Ja. Så vil jeg også skrive det andet ind, men det gider jeg ikke. Slave jer igennem lige nu. Det får I selv lov at lege med lige om lidt. Kommandoer kan gøre det hurtigere. Det er ikke nødvendigt, at man kan det. I får en liste med alle de her kommandoer. Og så er det egentlig det, jeg tænker, jeg vil sige for nu. Det er egentlig bare at sidde og lege med det, og så prøve det, og så se, hvordan det går. Og det sidste, jeg lige vil sige, faktisk, det er, hvis nu man leder efter, hvis nu vi er herinde, de her operatorer her, og så siger det her tegn her, det skal jeg egentlig bruge rimelig meget i min opgave her. Det kunne være smart, hvis jeg havde en kommando for det, og den står ikke på mig på skids. Så super irriterende. Så kan vi lige holde musen henover her. Skal vi gøre det her. Sådan der. Så står der ikke lige med. Den har faktisk kommandoen, der hedder backslash NEQ. Okay, så hvis jeg stod her og skrev NEQ mellemrum, så laver den det tegn. Så der kan man også selv være heldig at kunne finde en kommando, man skal bruge.